Han er bare top lækker, der har fået kontaktlinser, og alt er bare nice, og mega lækkert. Jeg kan se mig selv, jeg kan se dig, og det er endelig gået op for mig, at du stadig er lidt grim. Men jeg har faktisk ikke set dig uden maske, når jeg har fået kontaktlinser. Men du er mega grim. Nej, men prøv lige at komme ud. Jeg skal lige se dig uden maske, efter jeg har fået kontaktlinser. Jeg skal lige se, om det er der. Og så tag lige hatten af. Ej, er du sikker? Start lige med at tage hatten af. Start lige med at tage dit hoved af. Okay, men der er ikke nogen, der kigger vel? Nej. Nej, du er faktisk blevet kønner. Altså, du er stadig grim. Men ikke lige så grim. Nej, du er mindre. Du ligner mindre pis. Tak for det. Det var så lidt.